Yes. Skal vi starte? Vi skal bygge en kanon. Vi skal bygge en kanon. Vi skal bygge en kanon, det skal vi så meget. Yes. Så vi starter med at klippe kanten af den der. Det gør jeg. Simpelthen. Hvorfor er det nu, vi gør det? Det er fordi, den skal kunne vendes om og komme ned i. Så når trykket er fra indersiden, så skal vi udvide kanten, så den slutter tæt. Nej, det er smart. Og hvis vi bare sætter den i, så er der ikke rigtig noget, der støtter den. Nej, det er rigtigt. Se om jeg overhovedet kan få det. Jeg tror måske, det går. Jeps. Og så normalt så sidder den jo sådan her. Men nu vender vi den og sætter den ind den forkerte vej. Nu kommer den der næsten for langt ind. Nu sidder den nemlig for langt inde, men det klarer vi med en pind den anden vej. Ja, det var smart. Så sidder den helt perfekt dernede. Og så skal vi have noget gaffer. Så gaffer vi. Og vi sætter den bare på, så den er halvt inde og halvt ude. Og så sætter vi den om. Lidt mere. Der. Yes. Så klipper vi et antal snit. Det er ret smart. Nu skal vi se sådan, og der. Så kan vi nemlig tage de her og folde dem ind. Yes. Fordi gaffatapen, den skal jo tage trækket. Det træk, der gør, eller skub, der kommer bagud. Når den går den vej. Jeps. Yes. Det skal gerne blive optaget af gaffatapen. Det er jo fikst. Og når ting ser pæne ud, så plejer de også at virke godt. Skal vi bruge mere gaffatape? Ja, vi giver den lige en tur mere heroppe. Okay. Ja, vi får der. Sådan. Yes. Så har vi fået lavet en prop i bunden. Ja. Og så skal vi have lavet et hul til at tænde igen. Ja, det skal vi. Ellers så får vi aldrig gæsten ud. Og der klipper vi os lige en kvadrat. Og cirka en tredjedel op ad røret. Det er cirka der. Det tror jeg. Sætter vi der. Og så borer vi et hul. Vil du det? Det kan jeg godt gøre. Yes. Yes. Bor stille og roligt. Så kappet ikke kommer til skade. Er det en bestemt størrelse, du vil nødt til at bruge? Jeg bruger 5 mm her, okay. men det betyder ikke så meget. Og så udvider vi lige så stille hullet. Yes. Tror du, det er nok? Jeg tror, det skal være lidt større. Det er lige lidt brutalt i dag. Fint. Sådan. Sådan. Og så er kanonen faktisk færdig. Okay, det var hurtigt. Det er rimelig hurtigt. Så skal vi rydde lidt op. Det kunne vi godt. Er der noget... altså, når vi nu skal til at bruge den her gas lige om lidt, hvor meget skal vi så fylde i? Er der noget, vi bør huske på? Ja, det skal man jo lege sig lidt frem til, for at finde den rigtige blanding. Men et godt gæst, det er cirka 4%. Ja. Og eksperimentelt har vi 4 volumenprocent. Ja. Og eksperimentelt har vi fundet ud af, at 60 ml til det her rør, det virker meget godt. Fedt. Så vi sætter bolden. Det er sådan en blød skumgummi. Lige præcis. En eller anden slags. Lige herude. Den sker der ikke noget, hvis man rammer nogen med. Fedt. Og så skal vi have målt gassen af, og det kan godt være en lille smule svært. Så tricket her, det er at skære en stump gummislange, bare lige sådan et par centimeter. Sæt den på der. Smart. Og så når du trykker sprøjt ned. Så kommer lige så stille op. Skubber gassen steppet bagud. Sådan. Og nu vil jeg i hvert fald have briller på. Det var en god idé. Sådan. Og der er 60 milliliter. Yes. Og der er noget med, den er tungere end luften. Ja, så det er en god idé at få den ind med god fart på, så man får en god opblanding. Med ilten, der er derinde. Ja. Og... ja. Og så kan man lige give den en chance for at blande sig lidt. Og blande sig. Herligt.
Og så er vi Så klar. er vi klar. Godt. Den har fået lov til at ligge lidt. Skal vi se, om den kan stadigvæk? Ja, lad os gøre det. Jeg tager lige brillerne på her. Ja. Så, Ikke ramme kaffemaskinen. vi prøver at tænde. Det kunne den godt. Så mellem skuden, så skal man have den luftet ud, så man kan puste ned i den, eller man kan blæse ned i den med sprøjte, eller man kan lave sig en pumpestok, et eller andet rør med en klud eller noget skum på, og så kan man lige få frisk luft i, Og så er man sådan set klar igen. og så er vi klar igen. Yes. Godt. Vi prøver at tænde. Jo. Det kunne den godt. Er vi klar? Du kører.